vi kommer fra Gilbroskolen i Ishøj. Og så her har vi VBG. Baggrunden. Nå, okay. Fordi vi skal... Vi ser Siffer! Så kan vi se, der er sket en del renovering. Jeg ved godt, I ikke kan høre os, men whatever. Og det er, jeg understreger lige, at det ikke er ghetto. Vi renoverer her, se der. Vi renoverer der, så se det færdige der. Det færdige er der, og vi renoverer her. Og se, vi er meget miljøvenlige, fordi vi genbruger ting. Nu er vi på vej til Ishøjcentret nede ved biblioteket, som vi gerne vil vise jer. Ja. Ting dernede. Okay, det her skal ikke være din historie. Med Norse nu, der nemlig både, vi kan se Ishøjcentret, bygningen, vi er på vej til nu. Det er hotellet. Og hvad har du så at sige, Rebecca? Synes du godt om Ishøj? Jeg har kun boet her, så hvor skal vi vide det fra? Men jeg kan i hvert fald sige, at der er ret mange nationaliteter her i Ishøj. Og det er et stor varietet, og jeg synes, det er ret godt. En af dem er mig. Og mig. Og her er vi kommet til Nørregade. Nørregade Nord. Nørregade Nord. Og der har I boet. Det er ikke det helt pæneste her om vinteren, men det bliver... Altså, det er ret stærkt og cozy i det. Faktisk rigtig... Okay. Det er koldt lige nu, men vi skal nok komme ind i det varme snart. Se! Velkommen! Nej, jeg går ikke. Der er blandt andet i Mærko, og så der går i G, og så der er apoteket. Men faktisk må man gerne filme, fordi vi er på et offentligt sted. Og og der er åbenbart et bogudsalg. Ja, skal du købe noget? Jeg siger, jeg filmer bare ikke, fordi ellers bliver folk sure. Du skal sige noget. Så, og nu er vi i centret, og det her er virkelig centrets center på den måde. Her er biblioteket. Og hernede i kælderen er biblioteket. Er det åbent? Ja. Og her har vi et meget pænt vandfald, som det her blev faktisk renoveret for hvor lang tid siden? Jeg ved det ikke. Og der er sådan noget lys her, og derovre der er Sissi. Derovre er Sissi, står det der med årets by. Nå, det kan vi filme. Ja. Nå, ja, der er sådan. Undskyld, Charles. Undskyld, er der en af jer, der vil vende jer om, sådan, så jeg ikke bare filmer jeres ryg? Og i åbenbart i 1958 blev, som I kan se, så en gang med en låningbog. Og det er det, der hedder selvbetjening, og man søger bare på de forskellige ting, som man nu skal gøre. Det er meget smart. Du er så færdig med at låne. Her har Ishøj Biblioteket sådan et sted, hvor man kan udstille forskellige ting. Blandt andet, hvis man har sit eget kunstnøden, så kan man stille det op her med tilladelse fra biblioteket af. Og der er forskellige fladskærme, som informerer os lidt om, hvad der sker i Ishøj, eller hvad der sker på biblioteket. Og de forskellige personer, som måske kommer for at give et foredrag, eller noget lignende. Det er det klubben. Alle har gået der. Og indtil man kommer op i 5. klasse. Netto. Skal I sige? Netto. Hvor fanden ikke? Det er her, der køber vi vores BAM-mad.
Netto. Ikke? Lillebanegård ved BG. Renovering af fodboldsbaner og sådan noget, hvor alle hænger ud sammen. Center! Center ligger derhen, ikke også? Åh nej. Trækløveren, haha. VBG IP CBH Vest. Så vil vi smutte tilbage til skolen, og så næste ud i skoletiden, ikke også? Hej.